Midterkonsollen indeholder den kapacitive skærm til Erling 2 multimediesystemet. Afhængigt af versionen får du enten en stor 8,7-tommer skærm i portrætformat eller en 7-tommer skærm i landskabsformat. Disse gør det muligt at betjene multimediefunktionerne, multisensystemet og tilpasse nogle køretøjsindstillinger. Multisensystemet giver dig mulighed for at vælge fire forudindstillede tilstande. Comfort, Neutral, Echo og Sport. Og perso-tilstanden, der er fuldt konfigurerbar. Alle oplysninger om opsætning og brug af Erling 2 multimediesystemet, multisensystemet og køretøjets indstillinger kan findes i de specialiserede Erling 2 videomoduler. Afhængigt af versionen af Renault Talisman, forsynet med Bose lydsystemet med 12 højttalere og en digital forstærker, så alle passagerer kan nyde en lydkvalitet, der nærmer sig niveauet for en live-koncert. Opbevaringsrummet i midterkonsollen er forsynet med 2 USB-stik, en SD-kortport, et 12-volt-stik og et jack-stik. I den nederste del af midterkonsollen bagi er der 2 USB-opladningsstik, et jack-stik og et 12-volt-stik.